Hej. I dag der skal vi forklare f mærke af x, som kaldes den afledte funktion. Og det gør vi så med at bruge af den her funktion, eller den her ligning. Og den her ligning, den kan så deles op i to grupper. Vi kan sige det her stykke, og så det her ligning, og den til x og sådan noget. Og jeg vil så starte med at forklare det her. F mærke af x, det er jo en funktion, som vi skal finde på det her punkt, som er den her bue. Og for at finde det, så skal vi jo ligesom egentlig bare have et punkt i den her. Det er lige meget hvor det er, men nu tager vi bare et eksempel, som er her, fordi det er jo det eksempel, der er taget her. Og så skal vi ligesom finde hældningen, altså hvor meget den stiger med y-værdien. Og det gør vi så ved at bruge den her ligning. Og det er jo egentlig bare en normal ligning for hældningen af en funktion, som kan omskrives eller skrives det samme som y i anden minus y1 divideret med x i anden minus x1. Det er jo egentlig bare det samme, der står her i her to. Det vi har gjort her ved delta x, det er, at vi har taget et andet punkt, hvor vi bare har gået ud af den her funktion. I det her eksempel, der er vi så gået ud af her. Og det er jo så delta x. Delta x det er så forskellen mellem vores x-værdi, altså fx, og så det punkt, som vi har taget. Og det bruger vi så i den her funktion, hvor vi så siger for eksempel, hvor vi indsætter fx, som er x2, minus delta x, som er hvad end det er, og de går så op i, eller de fjerner sig hinanden, så det ender med bare at blive til delta x. Og det samme gør vi så med y-værdien. Vi tager jo bare et punkt, som er for eksempel taget her, og så indsætter vi det i funktionen igen, som er så fx plus delta x minus fx, som er det der punkt. Og det bliver så bare det der, som er det samme som y2 minus y1. Ja, så har vi så to funktioner. Den ene det er så tangenten, som er vores funktion her, som er den blå, hvis man kan sige. Og så har vi en sekant, som er den sorte, som vi lige har lavet den der funktion. Så vil min kammerat lige forklare lidt mere om, hvad man så gør. Kammerchuk. Man kan forklare, hvad betydningen blandt det her limes er på den afledte funktion. Og det er en måde at sige grænseværdi på latin. Fun fact. Det gør vi ved at tage forskellen mellem stykket her, altså delta x, og så hen til den selve funktion. Så det vil sige, at når delta x's grænseværdi er lige 0 ifølge matematisk term, så vil den være på tangentens punkt. Sekanten vil komme ind på tangentens punkt. Den vil aldrig nå at røre helt, men matematisk set vil den ramme, eller vil den ikke ramme, men den vil være på den samme linje. Ja. Og det er det, man mener med, at der er limes, at grænseværdien det er, at den vil komme uendeligt tæt på tangentens linje, eller sekanten vil komme uendeligt tæt på tangentens linje, men den vil aldrig ramme helt, og grænseværdien er lige 0.